I Danmark findes der ikke noget krav til tilstandsrapporter i forbindelse med køb og salg af lejligheder. Man kan altså ikke være helt sikker på, hvad det er, man er ved at købe, medmindre man selv er en erfaren håndværker eller har en ualmindelig god indsigt i bygningsreglementet for etageejendommen. Og det er jo egentlig ret vildt, når man tænker på, hvad det er for en størrelse investering, man står overfor. Hvis du har brug for hjælp til en gennemgang af en ejendom, en bolig eller en lejlighed, som du står og overvejer at købe, så skal jeg med glæde hjælpe dig med den gennemgang. Jeg kan gennemgå boligen med dig, vurdere tilstanden og den håndværksmæssige kvalitet, for at kunne give dig et lidt bedre billede af, hvad det er, du er ved at købe. Jeg vil også kunne rådgive dig i forbindelse med kommende forbedringer. Hvis du vil vide mere og se vores faste priser, så skal du lige kigge forbi boliginspektion.dk eller kigge ind på handyman.dk/boligkøberrådgivning. Du kan altså også bare klikke på det link, der kommer ind oppe i hjørnet. Tak fordi du kiggede med. Jeg ser frem til at høre fra dig.